Bordet. Tandlægens forlængede arm. Vi forsøger alle at undgå den hvide kittel. Det er Ida. Hej Ida. Men med hjælp fra dygtige HK og Lemvig Jeg kalder lige på Jette. har tandlægen taget nye metoder i brug for at hjælpe os med at undgå huller. Sko. Vi har valgt at kalde børnene tidligere ind, end vi har gjort før. Vi vælger at kalde dem ind allerede, når de er 10 måneder. Og det er fordi, vi gerne vil have fat i forældrene og deres børn, mens det stadigvæk er helt neutral zone, og at de lige er ved at få nogle tænder. Og det er der, vi synes, vi skal ind i deres liv. I dag der vil jeg sådan ligesom forberede dig på, når hun begynder at få hendes tænder. Før så man først børnene, når de var 3 år gamle. Og selvom det undrede forældrene lidt i begyndelsen, kan de nu godt se fordelen. Jeg synes, det var lidt specielt at blive ringet op. Og få at vide, at hun skulle til tandlæge. Fordi at det første, jeg tænkte, er, at hun har jo ingen tænder. Men jeg kan godt se, at det er rigtig godt at få nogle ting at vide, især omkring det med sukker. Og lige pludselig så kommer der jo også en tand, og det er jo med at komme i gang fra første tandfrembrud. Du var rigtig dygtig. Og så hele vejen rundt. Ordningen er mulig, fordi samtalen med forældrene ikke tager tid for tandlægerne. Vi vil udnytte vores ressourcer bedst muligt, og vores klinikassistenter er alle sammen nogen, som er skolet til at kunne udføre de samtaler, og de er dygtige til det. Så i stedet for at bruge nogle dyre tandlægeressourcer på det, har vi valgt at bruge klinikassistenterne. Jeg synes, det er spændende. Jeg kan godt lide at arbejde med småbørn, og jeg synes, det er spændende at arbejde lidt selvstændigt og prøve, om jeg kan gøre et forskel. Det nye tiltag kommer ikke kun klinikassistenterne og økonomien til gode. Fra 97 og frem til nu, der har vi halveret antallet af huller i mælketænder, fordi vi har virkelig haft rigtig mange huller herovre. Og på den måde betyder en mindre omstrukturering blandt HK'erne i tandplejen, at langt færre mennesker i fremtiden skal have mareridt om tandlægens forlængede arm. I hvert fald i Lemvig.